Åh, for satan. Fuck min far! Åh, shit. Nej! Nej! Velkommen til part 2! Velkommen til! Hold da kæft. Nej, nej. Min skulder! Det er røgt. Du sparkede mig i hovedet. Fuck min skulder. Vi har en skadet lille minimand. Fuck min skulder. Og en skadet mand. Og kat. Bro siger af uden grund. Nej, der mister sin mulighed for at få børn. Jeg får alle de børn. Shit, min næse. Det er anden gang. Jeg får alle de børn. Der er vist nogen, der ikke får børnebørn i familie. Fuck. Og den her mand er...